Nu er der jo få dage til kommunalvalget, og der er jo ingen tvivl om, at hver venstre stemme tæller, fordi Venstre gør en forskel ude i kommunerne, hvad end vi taler beskæftigelsespolitik, folkeskolen, ordentlig ældreomsorg og de andre områder, hvor det er vigtigt, der er en sund økonomi og en veldrevet kommune for at sikre borgernes nære behov. Men det er også vigtigt, at vi som venstrefolk hver især gør en ekstra indsats her i slutspurten frem mod valget. For hver stemme tæller, og med vores indsats, hvad end det er her i weekenden at dele brosyrer ud, stå på gader og stræder, tale med vores naboer eller folk i sportsklubben, venner og bekendte, jamen så er det alt sammen stemmer, der i sidste ende kan være med til at støtte op omkring Venstre. Og vi skal kæmpe ind til valglokalerne er lukket. Vi skal kæmpe for hver en stemme og hver en opbakning til Venstre. Det gjorde vi også ved det seneste folketingsvalg, hvor der var mange, der sagde til os flere dage før valget, I kan lige så godt give op, I har tabt. Alligevel kæmpede vi ind til allersidste øjeblik, da valgstederne lukkede, og man kan bare se, hvor tæt valget blev. Nu skal I ud og vinde valget, og der skal alle give den en ekstra skalle de næste dage. Rigtig god valgkamp videre.